inden for musikkulturen, der er det også vigtigt, at man har et godt visuelt billede udadtil. Så der sådan har en forbindelse til musikken, den lyd, man nu lægger ud. Og jeg har altid været meget inspireret af... Jeg har faktisk været meget inspireret af A$AP Rocky, du ved. Den måde, han går klædt på, ikke? Det er også en rigtig stor del af hans karriere, ikke? Han er jo sådan en stilikon. Jeg har altid prøvet at klæde mig selv godt. Jeg har stået i tøjbutik næsten altid. Det er så lige hoppet ud af. Jeg skal prøve noget nyt, ikke? Jeg har altid prøvet at gå meget op i at se godt ud. Jeg kommer fra et sted, hvor vi ikke har haft så mange penge. Så det der med, at man kunne komme ind i en tøjbutik, få lidt billigere tøj og se fly ud, ikke? Altså det har jeg altid holdt af. Ligesom dengang, hvor man var lille, ikke? Hvor man var ude og gøre sine ting, for at finde råd til nye sneaks. Så fik man street creds, ikke? Og så starter det der, ikke? Og man prøver altid at build op og bedre og bedre brands, bedre og bedre lyd, det hele det skal hænge sammen. Men sådan videomæssigt, der synes jeg, det blev meget svært, ikke? Fordi vi troede bare, bang, man hopper bare ud og laver en musikvideo. Du skal have det rigtige udstyr, du skal have de rigtige folk til at kunne klippe det ordentligt sammen. Og det er sgu ikke noget, man bare lige gør. Og dengang vi fik priserne, der ved, da vi var ude og spørge, ikke? Der, shit, mand. Men altså, hvis man nu tager udgangspunkt i sådan noget ligesom Humphrey, der lige er kommet, ikke? Det er noget af det sygeste, jeg nogensinde har set. Jeg synes virkelig, det er genialt lavet. Sådan noget kan man heller ikke bare lige hoppe ud og lave. Så klart sådan en fremtidsplan, ikke? Der vil vi gerne prøve at lave noget mere avanceret musikvideoer, hvor der virkelig er nogle budskaber bag, og hvor vi også har fået fat i en masse mennesker til at medvirke i videoen, i stedet for det er bare mig og drengene, ikke? Der bare er ude og lave alt muligt. Jeg sad sammen med min kammerat Alexander her forleden, og så viste han mig faktisk noget rigtig, rigtig, rigtig sygt. Jeg tror, der er en rapper, der hedder Boof. Jeg tror, det var til track, der hed Habiba, det var rigtig sygt det her, man. Hvor, altså hvad mener han er fra Holland, og så han stammer vist oprindeligt fra Polen. Og så er sådan en video, han har taget tilbage til sit hjemland. Det er virkelig sygt, det er ligesom, det ligner næsten en film, det er virkelig også next level. Den ligger også deroppe, i hvert fald ved Humble med Kendrick Lamar. Jeg har aldrig hørt om ham før. Det inspirerer også rigtig meget, men det er også noget, der koster dollars, altså. Det er ikke noget, man bare lige laver. Dengang i sidste sommer, der var jeg rigtig heldig. Faktisk lige en måned op til Roskilde, så fik en besked af min kammerat Daniel, der står for Growth Daily Steezen. Han havde en scene sammen med Tuborg, og så spurgte han, om jeg havde lyst til at spille der. Selvfølgelig havde jeg det. Så ringede jeg til drengene, og vi var oppe at køre, ikke? Fordi Roskilde, ikke? Det var kæmpe milepæl. Og så kom jeg derud, og efter jeg havde optrådt, så var vi over at se nogle koncerter på samme scene. Og så blev mødt jeg en gut, der snakkede engelsk, og så stod jeg og bounced lidt med ham til skæft. Jeg troede, der var rigtig godt humør og god stemning. Jeg var sammen med vores brødre fra Cannibals. Og så dengang jeg kom hjem, og hele Roskilde var slut og så videre, så fandt jeg ud af, at ham jeg stod og fyrte den af med, det var ham, der hed AJ Tracy. Og så var jeg hjemme og se noget af hans materiale, og det dækkede også rigtig meget. Og han er også stadig on the come-up, ikke? Men virkelig shit, det har taget fart nu. Jeg så hans video her forleden, den der hedder Pasta. Og den er virkelig fed. Og det er jo også bare shit, mand. Det er jo bare, at du kommer i det helt rigtige humør, ikke? Bare tage alle drengene med ud en kæmpe crib med lidt damer, lidt af det hele, ikke? Du ved, rundt i en pool. Den er også rigtig godt skruet sammen visuelt. Der kommer man i det rigtige mood, og det er også det, vi gerne vil i fremtiden. Det der med, at når folk ser videoen, du ved, så bliver de selv rørt, og de kommer i godt humør, ikke? Det der med at ramme folk, ligesom andres musik og video, det rammer også for sin stemning, ikke? I hvert fald, jeg begyndte at tænke mig rigtig meget om, hvad jeg sådan lægger ud contentmæssigt og så videre. Og hvordan jeg opfører mig, når jeg er ude at spille. Det har rigtig meget at sige, du ved. Jeg vil gerne have folk, de får det helt rigtige... Det rigtige indblik af, hvad vi sådan går og laver, og hvordan jeg er som person. Man kan hurtigt komme til at lægge noget forkert ud, du ved. Hvor folk, de får et helt forkert indtryk af, hvordan man egentlig er. Så meget min inspiration for teksterne, det kommer... Det kommer meget fra både min fortid og fra ting, jeg har set og oplevet. Altså, det kommer også fra de ting, mine kammerater har været igennem. Det har også påvirket mig. Og så kommer det også fra alt det, der sker i hele kulturen. Ikke? Du ved, man kan se, hvordan det hele det ændrer sig. Før der, ligesom det, jeg snakkede om før, ikke? Også med, at jeg lyttede meget til DJ Premier osv., der er vi jo ikke mange tilbage, der gør det, desværre. Ligesom dengang, det var sådan en kæmpe oplevelse for mig, dengang jeg var ude til Vanguard Festival og se DJ Premier. Det var virkelig noget, jeg dækkede, ikke? Og så kommer jeg hjem og fortæller om min oplevelse. Der er ikke nogen, der ved, hvad DJ Premier de var, han var med. Så blev jeg lidt skuffet, ikke? Dengang jeg var lille, der fik jeg fik en gave faktisk af min,
min tante, som der er død nu, du ved, rest in peace, hun gav mig en DVD, hvor der lagde en masse musikvideoer på. Og det, der var lidt af det hele. Der var nogle parkvideoer, der var noget, der var dang, da, dang, dang, dang. Der var alle dem der, du ved, og virkelig, du ved, det ramte mig bare. Vi stod hjemme foran fjernsynet, mig og min lillebror, og vi kunne dem alle sammen uden af det, ved, og vi levede bare gennem de her videoer, du ved, og det gjorde kæmpe indtryk. Se alle de der niggas over i USA, der kørte rundt i store biler, der havde damer, du ved, og det gav os nogle drømme, ikke? Man drømte selv om at stå op på scenen og lave det der. Og nu er man blevet ældre, og nu ved man godt, at okay, alt er måske ikke, som det er i videoerne. Men man prøver at komme derhen, ikke?